Michael Wulff, hvad er heltnormalt.dk? Heltnormalt.dk er et nyt sjovt site, som vi har lavet. Og hvad er det specielle ved det site? Altså, det er et site, som kommer til at lancere en masse nye ting, som kommer... Du har en gæst. Ja, okay. Et øjeblik, jeg skal lige se hvem der. Øjeblik. Ja. Dag, Wulff, din lavstammede amøbe. Hvad ved du? Dolf ønsker at komme indenfor. Ja, det passer altså ikke lige nu. Du er så lille. Så lille er jeg altså heller ikke. Jo. Hvis man malede dig blå, så ville du blive kaldt dværgsmølt, Wulff. Okay, fint. Det var hyggeligt, du kom. Altså, jeg er lige i gang med at lave et interview om et nyt site. Det er interessant. Følger jeg naturligvis alt på dette nye site? Du er slet ikke med på det nye site. Du er syg! Du skal ikke prøve at stikke af! Jeg fanger dig, Wulff! Jeg fanger dig! Dø, stol! Væk! Væk med den stolpe! Så er jeg trappe! Dumme trappe! Haha! Ups! Så au! Au! Arm! Dumme kølle! Wulff! Wulff! Det her var dråben! Dolf kan ikke klare mere! Dolf har det ikke godt. Se det omkring! Naive mongol! Danmark har været udsat for et kommunistisk kup! Landets nye statsminister er en stift smilende dame, som kalder sig selv for Helle Thorning. Et svagt individ. Dolf har et kammeratligt råd. Ikke mere Botox, Helle Thorning. Det er for meget nu. Jamen, Dolf, synes du ikke, det er meget fedt, at de radikale har fået så meget indflydelse? De radikale. Det eneste, de kan finde ud af, er at spise økologiske riskiks, være på barsel og cykle omkring som en flok evnesvage på udflugt. Den suspekt korthårede Margrethe Vestager er ubrugelig til opbygningen af fremtidens samfund. Faktum! Vestager kunne lære den flotte Adonis Søren Pind. Søren Pind, gør os alle sammen en tjeneste. Myrd Johanne Schmidt Nielsen. Likvider den veldrejede besætter. Johanne Schmidt Nielsen er kommunisternes svar på Amalie fra Paradise. Død ved kølle! Hvis man røntgenfotograferede Johanne Schmidt Nielsens kranie, ville man opdage, at hun slet ikke har nogen hjerne. Hun har et fingerbøl, eller en kruton, eller en kapsel, eller noget andet, som er meget småt. Johanne Schmidt Nielsen påstår, hun elsker kollektiver, selvom hun altid ses i mediebyen på Roskilde Festivalen, klamrer sig til den nærmeste friskfyrsagtige stand-up-komiker eller næremusikant. Johanne Schmidt Nielsen, giv så slip på Remy. Nu kan drengen formere sig kun med rigemandsdøtre, ikke socialister. Faktum. Søren Pind, lov os, du tager dig af kvindemennesket. Bor en lanse gennem Lenins tøs. Stik Johanne med noget skarpt. Dolf anbefaler Pia Kjærsgaards ansigt. Anders Samuelsen fra Liberal Alliance er det bedste, en politiker kan være. En lakaj for storkapitalen. Du fik en ordre af Saxo Bank og førte den ud i livet uden at stille spørgsmål. Anders Samuelsen burde have været opsynsmand i Auschwitz. Problemet med den blå blok er, at den også består af den udflydende klodsmajor Simon Emil Amitsbøl. Simon Emil ligner resultatet af et samleje mellem en uintelligent ugle og en skål butterdej. Og det er indiskutabelt! Danmark har fået en kvindelig statsminister, men det er den forkerte kvinde. Det skulle ikke have været den utrænede Helle. Vi har nemlig den helt rigtige. Dolf taler om det ariske fyrtårn. Linse Kessler. Linse Kessler skal være statsminister. Faktum. Ja, sådan. Lynhurtigt op som en ninja. Ingen så noget. Sådan. I ringer bare røvhuller. Det gør vi ikke. Du er 100% asshole. Du er en... Au, mit øje. Au, øje. Heltnormalt.dk, Danmarks nye sjove website. Sådan, giv mig det skilt. I skal ikke gå ind på det site. Linse Kessler skal være statsminister. Yes, sir.